Skål. Velkommen til Finland. Øbjerg. Skål. Ja. Hey, det er en fejl, du har fat på. Nej, den er sort. Drenge, og så på kær. Den vej ud over. Jo, det er rigtigt. Så. Det bliver så godt. Så. Vi får lige... det er godt. Det er godt. Og så lidt. Er vi klar, da? Ja, det er godt. Er der lys i den? Han kører bare vand på ham derovre. Der er stadigvæk lys på den. Kan vi få en skål her, gentleman? Når han savner bedre. Det filmer jeg. Vil du være det bekendt? 2, 3, 5 for helvede. 5 for helvede. 5 for helvede. Her finder han Sivic. Altså, det er fysik. Godt Rasmus Laudrup. Vi kan se, hvordan han står imod derinde. De 3 startpladser mod Emil Madsen. Så er vi klar. Nye kræfter på det her. Skål, det er meget fornemt at lige indlægge en VM-finale på Nordkap-turen. Vi skal lige så se den derinde i. Det er jo fantastisk, det her. Så lige smile. Hvor er det fedt at se det der. Ja, det er skønt. En tribune klædt i rødt. Smil. Det er lækkert. Ja, det er godt. Så prøver vi.